I denne video vil jeg vise dig, hvordan du bruger din Renoir Steam Cleaner Pro. Start med at fylde tanken med rent vand op til 2,2 liter. Det anbefales at bruge destilleret vand for at mindske kalkaflejringer og forlænge maskinens levetid. Indsæt slangen på hovedenheden og drej derefter låsen med uret, indtil forbindelsen sidder helt fast. Tilslut nu strøm til maskinen. Vælg nu det mundstykke, du vil bruge. Steam Cleaner Pro kommer med følgende tilbehør. En dyse til svært tilgængelige steder, nylonbørster til fliser og køkkenoverflader, kobberbørster til mere genstridigt snavs, trekantsbørste til større flader, med en mikrofiberhætte til sarte overflader og tekstiler, en gulvmoppe med tilhørende klude og forlængerør. Det er faktisk også muligt at bruge sine egne eksisterende gulvklude. Et moppehoved til gulve med tilhørende moppeklude, en glasskraber til spejle og vinduer, samt mikrofiberklude til effektiv aftørring. Beskyttende varmehandsker. Tryk på tændknappen på forsiden af maskinen. Varmelægemet starter, og dampen er klar til brug på omkring 1 minut, når temperaturen når 100 grader. Du vil se, at der står hold i omkring 60-90 sekunder. Dette betyder, at maskinen er ved at varme op. Når den når den rette temperatur, vil hold kort forsvinde, og derefter vises igen. Maskinen er nu klar til brug, typisk efter ca. 60 sekunder. Din Renoir Steam Cleaner Pro har 2 forskellige dampindstillinger. Dry Mode giver en mere tør damp og er ideel til overflader, der ikke må blive for våde. Wet Mode afgiver mere fugt og er særligt velegnet til områder med fedt eller kraftigt snavs. Inden du begynder at rengøre, anbefaler vi altid, at du peger pistolen mod en vask og holder udløseren inde i et par sekunder. Det fjerner kondensvand fra slangen og sikrer en mere stabil damp fra starten. For at få den bedste rengøringseffekt, skal dampen holdes tæt på overfladen. Dampen er mest effektiv inden for ca. 2-3 cm fra dysen. Her er temperaturen højest, og dampen kan effektivt opløse fedt, snavs og bakterier. Steam Cleaner Pro kan bruges på mange forskellige overflader i hjemmet. Du kan blandt andet rengøre fliser og fuger i badeværelset, køkkenoverflader og komfurer, spejle og vinduer, gulve, tekstiler, møbler og mange andre overflader. For at få de bedste resultater anbefaler vi, at du fjerner løs snavs eller støvsuger før dampning. Hold altid dysen i bevægelse under rengøringen og undgå at holde dampen samme sted i længere tid på sarte materialer. Det er også en god idé at teste dampen på et lille område først, hvis du er i tvivl om overfladen kan tåle damp. Dette gælder især ved tekstiler. Det er brugerens eget ansvar at sikre, at materialet, som dampes, kan tåle at blive dampet. Efter rengøring kan du bruge en mikrofiberklud til at tørre overskydende fugt og snavs væk. Når du er færdig med at bruge maskinen, anbefales det at tømme vandtanken. Tak fordi du valgte Renoir Steam Cleaner Pro.